Ja? I starten, ikke? Når man har ud den der skide minecart der, ikke? Så gør den jo simpelthen det, at så går det til siden. Så prøvede jeg at bygge ekstra lag nedenunder, fordi jeg følte, at den fløj igennem det der. Mm. Så jeg døde 7 gange på at finde ud af, hvordan jeg får det til at fungere. Hvor fanden er det tag? Hvor fanden er det? Så er der crouch eller noget? Nej, lige nu er jeg nede og så lige hug 3. Nu holder du kraft til, du kan ikke bare blive med at forsøge på. Jeg ved ikke om jeg skal lave, altså jeg har sådan en masse kartofler, og så er lige 64, 63. Altså jeg er i gang med at bygge det her jo. Er det? Skal jeg... Nej, jeg vil ikke engang hjælpe dig. Skal jeg? Nej. Ej, prøv at hvordan fanden kommer her. Du skal ikke kunne se mig lige om lidt. Ja. Nå, gør sådan her. Hvordan fanden? Jamen, Kasper, du står i vejen. Nej, jeg gør ikke. Bare alt på. Ved den her dyrpære. Prøv at jeg døde også sådan... Nej, jeg var lige ved at dø sådan 11 gange over på det hus der. Ej, nu kan jeg ikke komme op. Nå, har bygget sådan en. Ej, hvad laver du? Nu kan vi ikke komme op. Nå, det er jeg er færdig på den her side. Nå, jeg skal kom ned. Prøv at høre, jeg går. Hvad så? Kan du huske den gang, kan du huske den der gang der, hvor jeg stod og byggede det der stenhus der? Det store der? Ja, det store der. Nej. Prøv at være i gang med at bygge det der vandsted der. Ja? Ja, det kan du godt huske. Det var lige våge på at skubbe mig ned. Der er jo... Nå, okay, det... så havde du fundet ud af, hvad det var, hvor du skubbede mig ned. Jeg skubbede dig ikke ned. Jeg gav dig et lille puff, fordi jeg troede, du skulle tæt omkant. Nej, hvor var jeg kraftigt ned. Hvor kæft, mand, hvad der var, mand. Altså, hvad fanden skal vi på Adventure Time eller sådan noget? Det er faktisk en mega fed serie. Nej, hvad fuck laver du? Jeg har ikke engang en mykse. Ej, jeg har en spade. Vil du ikke have den? Så kan du... Det kunne være familie med den, vi passer rimelig godt sammen og sådan noget. Kan du også huske, hvad du gjorde dengang, jeg var færdig med det der store stenhus der? Nej, ikke mit stenhus, mit feriehus. Hvor du fik hele lort ud med træ. Nej, det kan ikke lige minde, Kasper. Jeg troede, du var ekstra belægning på gulvet. Det var min fejl, så. Nå, altså, så hang midt i loftet og midt på... Ja, jeg vidste ikke, hvor tyk det skulle være, jo. Nej, ved altså, der var sgu da ikke noget belægning, når det bare hænger ud i luften. Det er i hvert fald en mærkelig belægning. Hey, jeg skulle da komme ned og prøve at slå over. Okay, ja. Så er det godt klar at lynge. Det er ikke lynge. Det er en anden. Ja, det skulle være. Nej, den derovre, det er ikke lynge. Kan du huske om den anden, der var herinde? Jeg havde lige... Nå, det var Tab, det var ham, jeg snakkede med på det tiden. Ja. Ja. Har du en teleporteret lynge til? Nå, vi må ikke ja. Jamen, lynge, han sidder der langt tilbage. Så jeg synes, det er fair nok. Og I kan det samme, da jeg kom herover. Fucking små hacker. Prøv at jeg er den eneste, der ikke har snydt i jeres bøde endnu. Hold da kæft, det har vi ellers ikke gjort, jo. Nej, det har du teknisk set, fordi du blev teleporteret herind, så... Nej, det er også godt. Jeg kom selv herind. Jeg sagde, lad være med at teleportere mig. Lad være med at teleportere mig. Eller vil du have en, ja, hvad fanden er det, det hedder? Sådan en pumpkin pie eller sådan noget. Sådan en kan jeg lave. Det er derfor, jeg laver sådan en sugar farm. Sugar. Kan man lave græskartært? Ja, netop, det fandt jeg ud af. Jeg sagde sådan noget, hvad fuck har du egentlig brugt æg til, ikke? Ud og skyde dine venner, men... Det synes jeg ikke, det var fair. Nej, men det så irriterende ud. Åh, okay. Sej. Nå, altså... Ja, du kan faktisk... Jeg så fandt ud af, at man kun kan bruge æg til 2 ting. Og det er tærte. Okay. Så skal du også godt kaste med dem, så du får flere kyllinger. Ja. Jeg mener mig om, jeg skal lige op og høste min kyllingeæggefarm. Kyllingeæggefarm? Ja, prøv lige, man. Der er så mange. Jeg har sådan 7 stacks af dem nu. Jeg burde egentlig gå ud og skyde dem. Åh, ja. Hvad sker der for, at du ikke kan løbe sideløbt, man? Det er ikke bog. What? Jeg tror, jeg sidder og vandpipe, hva'? Åh, giv mig nogle æg, motherfuckers. Giv mig nogle æg. Ja, giv mig dem så. Hvor kan I fodre dem? Ja, det bruger jeg nok. Okay, det finder jeg over, der er ikke herinde. De kan godt lide seeds, tror jeg. Ja. Vi skal jo sove, Kasper. Vi skal være på sove. Kan vi ikke bare gå ud og lave noget adventure time? Jamen, vi skal lige sove først, så. Okay, færdig.
Nu er jeg næsten kvalitet taget. Jeg skal også lige fodre min køer. Og I troede nok lige, at jeg ville sige kor. Kor? Ja. Det har været hilarious. Hilarious. I'm fabulous, bitch. Jeg ligger i seng. Hvad sker? Ja, prøv at du har sådan syg penge i forhold til min. Jeg ved ikke, hvad der sker for min plads. Men jeg streamer sgu da faktisk ind. Jeg sidder og streamer South Park. Hvad for noget? Streamer du? Jeg sidder og South Park. Nå, det ligger i baggrunden. Ja. Hvad har du lyst til så? Hvor skal vi tage hen? Jeg synes, vi skal ud, fordi jeg kunne godt bruge noget diamond, fordi sådan er jeg ikke haft det nu, fordi jeg har ikke kunne finde noget, fordi jeg er sådan... Jeg skal lige have en anden pickaxe, så. Der er de herovre. Jeg har, jeg skal lige have også lige... fuck, jeg har ikke nok levels til at reparere min pickaxe. Jeg lægger den lige her i min, hvad er det for noget? Mining farming tools, så den laver jeg faktisk ikke rigtig sted. Vildt nok, Kasper. Godt klar. Så kan vi også lige smide noget andet ubrug i luften. Og jeg husker, jeg har okay, alt hvad jeg ikke har brug for, jeg lige skulle lige... Ja, det er også det, også det jeg tænkte mig godt, det der. Og så gunpowder og alt muligt. Jeg synes også nok brugt en arrows, siden jeg er sådan en booster break. Jeg skal nok en stone. Det der kan vi godt bruge. Det der. Åh, jeg skal bruge så mange. Jo, jeg er klar. Mr. Simsave. Jeg skulle miste ham lidt. Okay, det er også fair nok. Så jeg lige har fundet det stream. Hvor er du henne? Kasper, efterlod du mig lige. Det gjorde du bare ikke lige det der. Åh, det mener vi slet ikke, du gør. Nej, hvor er det nær. Nå, så er vi bare alene lige nu, hvis vi er. Skal du have den her? Skal du prøve den? Ej, fucking kid. Hvad fanden, Kasper? Du er håbløs. Jeg forarver dig. Og de sidde. Nå, det var bare se. Ja, så står jeg, så render jeg sgu bare rundt lidt stille her. Der var faktisk spejderen, og ham kunne vi godt lige tage. Der er faktisk to. Oh! Bring it. Come on, dude. Måske skal vi lige skaffe noget kul her. Kasper? Det er kraftedeme dårligt det der. Der går lige et øjeblik, Kasper. Jeg skal lige herud. Det er derfor, at du ikke er kommet ind på det givet tidspunkt endnu. Der går lige sådan der. Nej. Bare nu er det sidste, jeg skal. Hvis du vælger at se videoen på et tidspunkt, så kan du høre, hvad jeg snakker til dig, faktisk. Nå, ja, men jeg så også snakket til mig selv. Så fandt jeg ud af, at jeg egentlig lignede en idiot, der sad og snakkede til sig selv. Ligesom dig. Men det var min lillebror, han restartede lige net. Men det virkede faktisk godt, fordi at nu er mit net, det er godt igen. Og jeg er jo lige ved din dør nu. Er du ved min dør? Hvad for en af dem? Jeg har sådan tre jo. Hovedindgangen der nærmest. Welcome, bitches. Wolfie Stonehouse. Ja, præcis. Må de egentlig gerne vide, hvad Magnus? Ja, det ved de. Det har du også ved at have sagt på gang nu. Nå. Af hvad jeg har lagt mærke til, så har du ikke kaldt mig Nation eller noget endnu, så. Jamen, det er sgu da også på langt navn. Kan jeg ikke bare kalde dig en... Jo, du hedder faktisk bare Nation. Mine. Plejer jeg faktisk kalde mig nogle gange. Mine. Derovre er du. Welcome. Kører vi? Hvor skal han? Vi går ud i verden af udforskeren. Den her vej skal vi ikke gå. Der har jeg været overalt. Selvom den er uendelig. Så er du hoppet ind i lavaen? Nej. Nå, den er... Har du egentlig set Steffens lange gang?
Hey. Du ved, jeg sad i starten, hvor fuck lang er den her egentlig, ikke? Skal lige prøve at udforske. Kom med ned. Der er ikke noget dernede, men den er fucking lang. Han er bare siddet stående for vildt på det der. Ja, det kommer vildt godt. Det bliver ved. Og ved. Hvad har han lavet? Det ved jeg ikke, men det er i hvert fald en rimelig syg gang alligevel. Jeg kan godt lide den. Åh, jeg har ingen idé om, hvor jeg er henne nu. Jo jo, prøv lige. Det er ikke så svært. Det var lige i gang. Ja, jamen så... Du ved så... Jeg ved godt, hvad du mener. Hvor dybt vi... Hvordan vi ligger i forhold til solen lige nu. Hvor er solen henne, Kasper? Den er den der vej, for jeg har sådan en kompas på mig. Nå. Hey, Jørgen. Ja. Haps. Hvad har det er noget, jeg lige. Vi skal videre. Vi skal endnu videre. Nu prøver vi selv lidt op, men så ryger vi ned igen. Der var en som... Nej, det gider jeg egentlig prøve. Jeg troede, at jeg kom fra bilen. Ja, du må gerne lige tage det der Dove, Death, Rotten Flesh, Penis. Åh, der var det kål, jeg ikke gad at bruge tid på. Åh, fuck! Åh, ej. Nice. It would be a shame if some lava came to you. Nej. Eller, jo. Sådan cirka. Prøv lige at flytte dig, så jeg er det her ikke det rigtige lag, så vi kan finde noget diamant på? Jamen, det ved jeg ikke. Det er lag 11, det er rimelig godt her. Der kan vi godt finde noget lava hernede. Ja, ja. Der er lava hernede. Det kan vi se. Skal vi tage nogle af de her roots, så? Det ved jeg ikke. Skal vi? Jeg har faktisk ikke taget noget træne med noget. Har du det? Nope. Kraft. Det ved jeg ikke, hvad man skal bruge til. Til at f.eks. lave flere pickaxes på et tidspunkt. Det vil jeg ikke bruge for. Jeg er pro til det her spil her. Jeg har taget en stone pickaxe. Og ja, pickaxe. Wow, sjovt. Og en... Jeg synes, at Pop begynder at grave ned af de her gange her, når faktisk lavet op til. Åh, den er sgu ikke set endnu. Så er der branch mining. Åh, den har jeg faktisk set den her. Åh, fuck, kan jeg ikke løbe. Og der er bare obsidian her, det kan jeg godt sige. Wow. Jeg fandt også en ravine, jeg kan bare ikke huske, hvor fanden det. Vi står nærmest i en lige nu, Kasper. Det skal ikke noget. Åh, det... Jo, jeg fandt den igen. Godt, Kasper. Flot. Jeg synes, vi går tilbage der, hvor vi var før. Der tror jeg faktisk, der er chance for at finde noget nede. Hvis vi begynder at lave det branch mining, eller sætte ud til. Hvad er det? Branch mining. Ja. Så graver du sådan en gang, og så laver du små gange ud for det. Så kan du dække et stort område. Åh, cool. Jeg skal lige have det iron her. Jeg mangler med iron. Så kan vi jo simpelthen bare begynde at snakke nu, Kasper, fordi at, det er noget, der tager lang tid. Ja, altså... Og jeg har planer om, at jeg lige skal brænde den her stenpickaxe, inden jeg begynder at bruge diamonden her. Det er som god plan. Ja, det synes jeg også. Men hvorfor kan jeg ikke løbe? Skal man selv have fuld i mad, eller for at man kan løbe? Ja. Ellers kan man bare komme ned ad. Mangler noget mad, så kan du bare lige komme herind. Så har jeg. Jeg har masser. Jeg har sådan 58 kartofler lige nu. Jeg har bare 62 brød. Ja, det har jeg også. Jeg har også, hvad fanden har jeg over 1000 op i min chest. Jeg kan godt lide kartofler. Okay, den der har han sat. I found gold! Nej, vel? Giv mig den. Jo. Nej. Oh, selvfølgelig skal du give mig den. Du ved godt, guld er kun til blink. Ja, nej, men du kan også prøve at sige de der rails der. Mm. Jeg tænker mig at bygge en karusel. A freaking rollercoaster. Ja, hvis jeg bliver med at grave den her vej, så vil jeg faktisk gerne dig. Men det synes jeg også, det er fint. Så graver jeg bare den modsatte vej der. I continue digging. Ja. Prøv lige, nu kan jeg ikke huske, hvad jeg vil sige. Ej, det var bare klamt det der. Hej Magnus, jeg har bygget ind til dig. Hvad så? Hvad så? Jeg kører lige videre. Jeg skal lige... Pisse, jeg smadrer min skovl. Der er noget jern. Anders, jeg skal bruge dig. Hvad så? Jeg skal bruge en skovl. Hvad er det der? Det er egentlig ikke så hyggeligt det her. Jeg kan godt bruge sådan noget... sådan musik der. Det der, der siger... Og så skal det bare sådan speedes op for vildt, ikke? Det kunne være sygt. Det er faktisk en god idé. Ja. I stedet for folk, de skal sidde og glo på, at vi bare står og
hakker i luften. Så det her er jo jagten jo på Diamond. Ja, det er jo noget, der stiger, altså vi er på jagt efter Diamond, det må man altid. Ja. Jeg fandt Redstone. Jeg har også fundet Redstone. Ja, det forklarer ham der tæt mig også en hel del om. Han er sådan en rimelig syg, så jeg spiller her. Ja, jeg har fundet Diamond. Nej, vel? Jo. You got to be fucked. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Freaking motherload. Hvad er det nu henne? Er du gravid der? Ikke nu. Jeg skal lige udforske det her. Det er til Diamond. Der er Redstone her. Så hvis man nu gør sådan her. Lad os bare kravle den der vej konstant. Fuck, jeg havde Lapis. Lapis lazuli. Det har jeg ikke nok.